Venlig. Er du okay? Hvorfor er du så sur? Det er dig, det er gangster, ikke? Ja, hvad så? Hvor er der gang med dem? De hænger altid ud der, hvor stenen er, og hver gang jeg skal til træning, så er det der, jeg bliver nødt til at hilse dem, og min mor kigger altid ud af vinduet. Og hun bliver rigtig sur, når de er der. Forstår du? Når jeg hilser dem. Ja, Habibi, de er heller ikke de bedste mennesker, Ernie. Du har mig. Lad mig tænke på dem. Er du med, hvor lager du penge? Nej, wallah, jeg har ikke nogen. Hvorfor? Nej, lad os sige godt, at det går det, wallah, jeg har ikke nogen penge. Så kom jeg distraherer ham, du har ikke sige det. Goddag. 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 Hvordan går det? Jo, tak. Det er roligt. Hvad med dig? Tak. Hej med dig. Hej. Du er dansker. Danmark er en godt land, ikke? Bare har det godt. Oppasser ordentligt hinanden. Danmark er en godt land. Okay, det husker hele liv. Jeg har lige noget herude. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er. Lige her. Ja, okay. Bare fint. Okay. Tak for hjælp. Velkommen. Har det godt. Oppasser ordentligt hinanden. Respekt, ikke? Og de er der igen, de der gangster, mand. Giv mig forbehold. Hvorfor hilser I ikke, Walter? Ja, hvorfor hilser du ikke? Der er skrid med dig, og der er blind her. Hvorfor? Jeg klapper dig en sekund med dig. Vil du gerne have penge? Arbejde. Nej, 2 minutter 5 lapper. Kom. Du skal bare gå rundt om hjørnet, og så skal du sælge den. Okay. Hvor meget vil du have? 500. Jeg har kun en hund. Det er okay. Hvor meget har du solgt? Finder du det der? Du har 25. Nå, det er sjovt. Det er en gamer. Nå, det er sjovt nu. Det er en gamer. Nå, det er sjovt. Ved du, hvor lang tid der så har skabt det der? Det er en gamer. Hvad så? Er der noget galt? Hvad så? Jeg skal til landsbyen. Hvad så? Hvordan går det? Det går godt. Det gør det her. Hvor er du hen nu? Jeg er i Berlin. Nå, okay. Det er fordi, jeg har en dårlig nyhed at sige til dig. Ja. Enes, han følger efter dig. Ciao, det klarer den.
Der er en dreng, de efter, ikke? Han er fællesskabschef. Sju, hvad er det galt med ham? Ja, han skulle sælge coke for os, men han gav os kun en femtedel af pengene. Ja, vi tager bare med os, og så smutter vi op og finder ham. Jalla. Jeg har hørt, du sælger gøb. Ja. Jeg giver dig en færdig for den, så giver mig gøb med. Du kan få et kul i hovedet fra den der fædig. Bare giv en hund. Du kan få en hund for den. Så kan du få den her. Hvor meget vil du have for den? 500 er din. Ja, jeg lader 500. Kan du huske mig? Mig fra Danmark. Har du resten af penge? Ja. Så vi kan holde hjem. Hvorfor kan se? Nej, vi kommer ind. Okay! Hallo? Færdigt? Hvordan går det? Det går at høre en stemme. Jeg vil bare gerne spørge, hvor er du henne nu? Jeg er her. Hvad er det galt med ham? Ja, hvad er det galt med ham? Hvad er det galt med ham?